indspændinger et hjælpemiddel til at få hesten til at forstå at arbejde i en form, der styrker og opbygger den. Der findes et hav af forskellige slags, men hos Helgstrand Dressage bruger de ganske almindelige indspændinger. Så nu skal vi have indspændinger på ham her, og så behøves vi ikke den her snor længere, fordi indspændingerne sørger for, at gjorden heller ikke falder tilbage. Så gjorden den skal selvfølgelig spændes til, således at den ligger fast. Stille, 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 stille.